Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Går du rundt her i sommerferien og har lidt ekstra tid og lyst til at være lidt kreativ, så er det muligt at følge en af vores videoer om at sy i nederdelen. Her kan alle være med, om du er barn og skal sy med bedstemor, eller du er nybegynder og skal sy til dig selv, jamen så er muligheden for at lave en enkel og fin rundskåren nederdel. Stofferne vi bruger er de her faste stoffer, og de findes i et væld af kombinationer, farver, frugter, print, dinosauruser, alt hvad man kan ønske sig. Der skal bruges noget rib, og så skal der bruges noget skråbånd. Alt det finder du inde på vores YouTube-video her. Så rigtig god sommer og rigtig god kreativ fornøjelse. Yes.